Det her er mit sommerhus. Eller skulle jeg sige, var. For jeg har nemlig sat det til salg. Jeg tænker, der er mange, der nok undrer sig over, hvorfor jeg sælger huset allerede efter et halvandet år. Og mange af jer tror nok, at det skyldes, der ikke er plads til flere brutter på væggene, eller at toilettet nu er helt tilstoppet med girafbamser. Det er også rigtigt. Men der er også andre grunde, og dem skal jeg nok give jer senere i den her video. For vi skulle jo gerne have den her video til at vare lidt længere end det her, because what's time is all, am I right? Jeg ved forresten ikke, hvad min trampolin har gang i, og jeg kan virkelig heller ikke overskue at tage stilling til det. Nu skal jeg ned og sige farvel til huset, fordi det her det er måske den allersidste gang, jeg kommer til at se det. Og jeg må indrømme, jeg kommer til at savne de her lange køreture herned, og hvordan mine baller bare er lammet, når jeg når frem. Jeg bor jo cirka en halvanden time væk fra huset, og selvom nok ingen tror på det, ikke engang mig selv, så har jeg faktisk haft svært ved at få tid til at tage derned. Og det hele der bare skulle times og koordineres rigtigt, fordi som I nok ved, så har huset været lejet ret ofte ud. Så hvis jeg har siddet en eller anden dag og er blevet træt af at spille Minecraft og andre vigtige ting, og får lyst til at tage ned i huset og se på ødelæggelser, så har det ikke altid været muligt. Medmindre at jeg skulle join en eller anden tysk familie og spise en masse karrypølser. Så det er bare en af de mange grunde til, hvorfor at huset nu står til salg. Jeg har simpelthen bare ikke haft tid til at besøge det. En ting, som også irriterer mig, som jeg nu slipper for, det er alle de mærkelige regler, der er her i området, som beboerforeningen de lige har indført. Og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi jeg prøver jo stadig at sælge sommerhuset her. Men jeg kan sige så meget, jeg tør knap nok at sætte stangtennis op ude i haven, af frygt for, at formanden for beboerforeningen han lige kommer løbende og siger, den stang den er for høj. Det er heller ikke af min egen lyst, at jeg har valgt at fjerne de her øverste brædder her på hegnet. Det er på grund af nogle regler, som er blevet indført af beboerforeningen. Og jeg tænker, det er for at tilgodese de nysgerrige naboer, så de rigtigt kan komme og holde øje med, at man putter de rigtige urter i bearnaisesovsen. Og umiddelbart så virker det faktisk ret nemt at sælge et sommerhus. Altså jeg skal bare skrive under på, at jeg gerne vil sælge det. Og sælge det? Det var sådan teenage voice crack, der lige kom der. Og så ordner den velbetalte ejendomsmægler resten. Og når man sælger et sommerhus, som skal bruges til udlejning, så får man faktisk alle møblerne med i købet. Det betyder, at jeg ikke rigtig skal fjerne nogen ting, hvilket er super let. Det eneste, jeg nok lige skal fjerne, det er tyskernes chattisseri i sengen. Så det er jo egentlig bare super nemt for mig, det her. Altså selv den poetiske tekst om huset i annoncen har maleren skrevet. Her har du et hus, der oser af kvalitet og autentisk sommerhusatmosfære. Ja, selvom at det ikke lyder som mit hus, der er blevet skrevet om, så er den god nok. Det har maleren bekræftet. Og jeg synes faktisk, at min ejendomsmaler, han gør det sindssygt godt. Han har endda lige tilføjet noget lækkert vandudsigt herude, som I kan se. Sådan huset lige bliver lidt nemmere at sælge. Det er dedikeret, vil jeg sige. Og med lidt god vilje, så er der faktisk også havudsigt her. Jeg forstår ikke, hvorfor der ikke er lagt et billede ind af det på annoncen, fordi det sælger da. Havudsigt, det sælger. Man skal kun lige små 500 meter op i luften, så kan man faktisk se det. Ja, som I kan se, så er der altså havudsigt langt ude i det fjerne der. Okay, det er lidt svært at se, men det er altså på grund af vejret. Vil jeg lige sige. Jeg tænker, at køberne lige kommer til at stå i kø på huset efter det billede her. Det var alligevel meget, jeg gjorde ud af en dårlig joke, det her. Sommerhuset er altså snart et overstået kapitel, og jeg skal nok forklare lige om lidt, hvorfor jeg egentlig sælger det, altså hovedårsagen. Men udover, at I skal vente på det, den forklaring, så tænker jeg lige, det kunne være hyggeligt lige at svare på nogle af de her få spørgsmål, jeg har fået undervejs, fordi jeg har jo lavet en masse videoer herfra, hvor jeg har vist ting, der er blevet ødelagt efter udlejninger og sådan nogle ting. I har jo forhåbentlig set nogle af de videoer. Så jeg tænkte, nu når det er allersidste sommerhusvideo, så lad os da lige få svaret på nogle af de her spørgsmål. Hvorfor hænger du ikke bare et kamera op i dit hus, så du kan se, hvem det er? For det første, så har jeg overhovedet ikke lyst til at se på en flok tyskere knallen med dem tyre, eller synge tyske folkeviser med lederhosen på. Og det skal lige siges, jeg må altså godt lave sjov med tyskere, for jeg er nemlig en 16-del tysker. Det er også derfor, mit mundtarvel går helt amok, når jeg ser en kajwurst. For det andet, så er det faktisk ulovligt. Jeg må ikke sætte kamera op, fordi så krænker jeg privatlivets fred. Jeg har et spørgsmål. Hvorfor har du solbriller på i næsten alle videoerne, men solen skinner overhovedet ikke? Det er det faktisk et spørgsmål, jeg har fået flere gange. Og udover det lige dækker indkøbsposerne under øjnene her, så er det faktisk også fordi, at mine øjne de er meget, meget sarte. Altså når solen den skinner, så begynder mine øjne bare at græde. Og jeg ved godt, det giver visninger at græde på kamera, men det er også bare lidt mærkeligt. Der er også rigtig mange, der har spurgt ind til, hvad huset har kostet og hvad jeg har givet for det. Og jeg kan også forestille mig, at der er nogle af jer, der nok har været lidt nysgerrige i, hvad jeg sælger det til, og allerede har været inde på Google og søge. Og det er fair nok. Det er fair nok at være nysgerrig.
Men jeg kan sige så meget, at jeg kommer nok ikke til at tjene særlig meget på at sælge det her hus. Faktisk tror jeg ikke, jeg kommer til at tjene noget som helst, fordi at jeg sælger huset så hurtigt, og markedet er ikke rigtig steget, efter jeg købte det. Jeg håber egentlig bare, at det hele kommer til at gå i nul, og jeg ikke mister penge på det. Hvis jeg skulle tjene penge på det, så skulle jeg nok vente til, at markedet er steget om mange år. Men det gider jeg ikke at vente på, og det kan være, at jeg lige skal forklare hele hovedårsagen til, hvorfor jeg sælger huset, fordi så giver det måske mere mening. Hele grunden til, at jeg sælger huset nu, det er faktisk fordi, at jeg gerne vil købe en bolig eller lejlighed sammen med min kæreste, og vi skal ud og låne nogle penge af banken. Og for at man kan låne nogle penge, så skal man lægge en udbetaling. Så jeg skal bruge en udbetaling til at kunne købe en ny lejlighed sammen med min kæreste, og den udbetaling kan jeg altså få fat i noget af her i huset. Så det er faktisk hele grunden til, hvorfor jeg sælger huset. Og det er en meget lang og kedelig forklaring, men det er faktisk bare den kedelige årsag til, hvorfor jeg sælger det. De eneste ting, der ikke skal sælges med i sommerhuset her, det er alle de her private ting, jeg har liggende inde i skuret. Og så naturligvis den lækre håndsæbe inde på toilettet. Nej, kraslomaskinen, kan I huske det? Det vækker minder fra den gang, hvor Christian han kom helt frivilligt for at slå græs for mig. Hvis man har et sommerhus, så inviterer man ikke sine venner forbi til at arbejde for en. Ej, og så har vi det gamle sofabord her. Kan I huske den? Det var jo den, som gæsterne de brugte til at dyrke breakdance på med højhælede sko. Jeg kan bare mærke, det er helt følsomt at være her. Og bare mærke, alle minderne kom frem, ikke også? Ej, og så alle de timer, jeg har brugt på at hive ukrudt op her. 1, 2, 3. Ligegyldige timer tydeligvis, fordi det kommer bare frem igen. Og så har vi den her køkkenplade her. Det er en hel køkkenplade her, der bare er flækket af. Som stadig hænger der. Den hænger stadig fast med pædagogsnot. Jeg kommer til at savne det her køkken her. Alle de få, men lækre retter, jeg har lavet her. Min skønne M-hætte, som stadig suger mindre end en tissemyre, der tager en dyb indånding. Men i det mindste larmer den ikke mere. Mit skønne vildmarksbad, som har kæmpet mod moder natur. Det er skorstenen på vildmarksbadet. Det vælter bare ind med minder her. Ej. Og dengang, hvor jeg havde besøg af min familie, og vi hyggede os med at samle skrald op. Oh my god. Der har været en måge eller noget, der taget. Ja, jeg tænker, der har været et par stykker. Jeg tror, der har været en måge og bare sådan samlet to skraldeposen op og bare kastet rundt med den. Ej, der er virkelig meget. Kan du huske dengang, hvor jeg prøvede at lave snitsler? Lad være. Vi kommer aldrig derop. Og vi skal nok også. Nu ligner det også, at der er ved at gå ild i det herovre. Nej! Okay, vi tænder M-hætten. Ja, meget er vi gået igennem her, men alt i alt har det jo været fantastisk at have det her sommerhus. Og som Mathias Maria skriver, selv huset, du er alligevel ikke klar til det. Og det har hun måske ret i.